Det starter med afføring. Afføring består af meget ammoniak. Når ammoniak kommer i kontakt med vand, bliver det til ammonium. Derefter optager bakterierne det og gør det til nitrit. Så bliver det derefter til nitrat, og hvis nitrat det løber ind i en sump, så optager sumpen alt det oxygen, som der er i nitrat. Og derefter bliver det til nitrogen. For hver gang vi rykker fra afføring til ammoniak, til ammonium, til nitrit, til nitrat og til nitrogen, bliver der mindre og mindre energi. Der er 78% nitrogen i luften. Når det lyner, kommer der nitrogen ned i jorden. Når lynet er i jorden, bliver det lavet om til salpetersyre, HNO3. Når planterne optager det, bliver det lavet om til nitrat, NO3-. Det sidste hydrogenion, H+, forbliver jorden og gør jorden sur. Nitrogenen fra luften kan også komme ned i jorden på en anden måde. Ærteblomster har rødder med bakterier, der kan optage nitrogen fra luften. Når ærteblomsten så dør, kan de andre planter omkring ærteblomsten optage næringen fra jorden. Når planterne optager nitrogen, kaldes det for kvælstoffiksering. Planter laver fotosyntese, der giver dyr energi, når de spiser planterne. Så får de også protein. Når de bliver lavet om til bøffer, får vi, der spiser dem, protein. Når dyr skider, er der ammoniak i lorten, NH3. Lort er organisk kvælstof, og når lort nedbrydes, bliver det til mineraler, uorganisk kvælstof. Når koen så er skidt, er der ammoniak i dens lort, som er NH3. Det bliver så til ammonium NH4+, som så bliver lavet til nitrit NO2-, og så til sidst nitrat NO3-. Det kalder man for nitrifikation. Der kan fx ligge en sump ved siden af en å, som man også kan se på vores tegning. Sumpen mangler ilt, og det kan den få fra nitraten, så den kan tage noget oxygen fra nitraten, der så bliver til nitrogen. Så kommer det sidste nitrogen op i luften igen som kvælstof i gasform. Det kalder man for denitrifikation. Nogle gange er der ikke nok nitrogen i jorden. Derfor gøder landmanden med nitrogen, hvilket kan være i NPK-gødning, kunstgødning eller i gylle. Som I kan se her er jorden meget sumpet. Når nitrat løber herhen, tager den sumpede jord alt oxygenen. Når nitrat ikke længere indeholder oxygen, bliver det til nitrogen, som fordufter op i luften. Og nitrogen er 78% af vores atmosfære. Dette er dyreafføring. Dyreafføring har et højt indhold af ammoniak. Jeg tilfører nu vand, og det bliver til ammonium.